altså, veganerne har den store fordel, at hvis de virkelig går op i det, så lever de længere, end andre gør. Altså, vi ved det fra de grupper af mennesker, der vælger at leve på den måde. Der kan det være aldeles udmærket, men jeg tror, der er to forudsætninger, der er nødvendige for at leve vegansk. Vegansk, det betyder, at man ikke får noget som helst af dyrisk oprindelse. Ikke? Det er, at man ved, hvordan det skal gøres, at man er dygtig til det, ved, hvad der er i de forskellige produkter, at man skal spise meget forskellig mad for at få alle de ting, man har brug for, og få nok af det. For jeg ved jo, at veganere kommer til at mangle B12-vitamin og fedtsyre og selen og zink. Ikke? Det er sådan lige, hvad jeg kan huske. Og det skal man vide. Så gå efter de ting, hvor man får det, som man ellers ikke ville få. Men overholder man det, så er der ingen tvivl om, at det er super sundt. Nu ved jeg, at det er en del grupper, som lever på den måde, som også har meget styr på deres liv, også fordi de har en religiøs tro. Baptisterne for eksempel, ikke? De har altså også på den måde styr på deres liv og lever længere. Så altså, det er godt at kombinere veganerne med veganismen med en sund livsstil i det hele taget. Men jeg er absolut meget for en vegansk kultur, forudsat at man virkelig ved, hvad det er, man har med at gøre. De, der bare vil spise tomater, salat og sådan noget, og tror, at det er bare nu, de rigtige veganere, de bliver syge. Jeg hedder Lis, og jeg har et kort spørgsmål. Jeg vil gerne vide, om fermenteret kål, surkål, har samme virkning på blodet som rå eller kogt kål, for eksempel? Altså, det er sauerkraut, ja. Surkål. Ja. Og i det hele taget sursyltede ting og sager, grøntsager, det har en meget, meget bedre virkning end anden kål, hvis det er det, du vil sammenligne det med. Fordi det er godt for din tarmbakterieflora. Og tarmbakterien har en kolossal betydning for, hvad der foregår inden i dig. Sindet, kroppen, det hele bliver bedre på den måde. Jeg er på blodfortyndende. Jeg er 80 år, har en lille smule arterieflimmer, og nu ved lægerne. For første gang i mit liv her, jeg skal tage det medicin, altså marvan og sådan noget. Og så må man jo ikke så gerne få kål, men jeg mener, det er meget vigtigt at få noget kål. Er det så mindre skadeligt? Nej, nu skal du høre, fordi det er et rigtig godt spørgsmål, du stiller. Fordi der er stadigvæk utrolig mange læger og mange mennesker, der tror på, at man ikke må få K-vitamin, hvis man får marvan, blodfortyndende medicin. Og det er altså direkte forkert. På Gentofte sygehus, der er de danmarksmestre i blodfortynding. Og de har udgivet en brochure, I kan finde på nettet. Og der står tydeligt, at man skal have mindst 200 mikrogram K2-vitamin dagligt. Men man må heller ikke få alt for meget. Det er sådan noget helt andet. Og så er der en lang række af beskrivelser af grøntsagerne. Hvad der er K2-vitamin i, og hvad der ikke er. Det er meget vigtigt at få nok K2-vitamin, fordi K2-vitamin beskytter mod overforkalkning, og marihuan øger risikoen for overforkalkning, sandsynligvis fordi alle mennesker får besked om, at de ikke må spise kål. Så det er direkte skrub hamrende forkert. Man skal bare lade være med at overdrive, men det er igen det her med alting. Må jeg lige komme med en bemærkning? Altså, jeg synes, det er en rigtig god idé med surkål, som man kan have stående en uge, hvor man kan tage lidt hver dag. Altså, det virker jo ikke så voldsomt så. Nej, men det er super godt for maven. Ja. Altså, surkål, det er synd og skam, at man ikke bruger det meget mere. Tak for det. Jeg hedder Tove Einfeldt. Jeg vil gerne spørge dig, Vagn Hansen, om alle os, der har haft en blodprop, som er lægerne for at vide, at vi skal spise vores statiner, og med det forhøjet kolesterol skal vi også spise nogle andre piller. Jeg har lige glemt, hvad det hedder. Kan du hjælpe os lidt? Jeg ved, at der om statinerne var nogle store, store lægelige diskussioner for nogle år siden, men jeg nåede ikke at få fat i dem. Tak. Selv tak. Jeg tror ikke, der går ret mange år, før statinerne er ude. Kolesterolsænkende medicin er ude. Fordi
Kolesterol er et livsvigtigt fedtstof, og når det er forhøjet, så er det fordi, der er en grund til det, fordi man har brug for det. Det er det såkaldt dårlige kolesterol, der rydder op i vores pulsåre, forsejler, rifter og det hele. Det er det, vi laver hormoner af. Det er det, vi laver D3-vitamin af. Så det er det rene, kæmpe, store svindelnummer, at folk skal spise kolesterolsænkende medicin. Jeg fraråder det 100%. Der er registreret over 220 bivirkninger af det. Det er ren og skær penge i lommen på medicinalindustrien. Og vi ved, dengang det blev godkendt til lægebrug, altså brug, der havde de trumlet 9, 10, 11 stykker sammen i USA, og de 9 af dem var ansat af medicinalindustrien på den ene eller den anden måde. Det er et kæmpe stort svindelnummer. Og det er også sådan, at jeg tror, det går ud, men det er meget svært at gøre noget ved. I kan se i København nu, i Region Hovedstaden, har de sagt, at 80% af alle burde tage statiner. Det er en bestemt overlæge derovre, der er købt og betalt. Så det er bare med at holde dig væk fra det. Jo, ved vi, at kvinder, når de er nået op. Ja. Læs den bog af Uffe Ravnskov, som er dansk læge, men bor i Lund i Sverige. Og han er specialist på området. Han har skrevet en bog, der hedder Hvorfor et højt kolesteroltal er nyttigt. På forlaget Hovedland. Det er udmærket. Det er andet, det er helt galt. Jeg kender og gjorde det også til en undersøgelse fra USA, at omkring 2.000 mennesker med type 2-diabetes, der fik statiner. Det viste sig, at det øgede risikoen for overforkalkning massivt. Der kom mere kalk i årene i den tid, de fik det. Det var direkte mod, hvad man ellers skulle tro. Det er også sådan, at kvinder, der er nået op i alderen, de lever væsentligt længere med et højt kolesterol, end med et lavt kolesterol. Så derfor, det er. Men det er lægerne i dag, I må også undskylde dem lidt, for de har fået besked af fra de der indre medicinske læger, at de skal give folk det, når de har en risiko i familien for blodpropper, eller for højt blodtryk, eller diabetes osv. Så de fylder bare på. Og de mener, det er en lægelig fejl ikke at gøre det. Men der har vi der heldigvis som patienter lov til at sige, nej, dale en lyn, men vil vi ikke have det stads? Jeg vil bare spørge, om man har nogen beviser eller viden om syntetisk fremstillet vitamin- og kosttilskud er lige så godt som naturligt fremstillet? Det er en meget godt spørgsmål om de gode vitaminer i de her industrielle produkter. Der ved vi, at for adskillige af dets vedkommende, der er det i hvert fald ikke lige så godt. Hvis du køber E-vitamin, for eksempel det, der står alfa-D-kolesterol på, det duer ikke. Det skal være alfa-DL-kolesterol. Så er det naturligt E-vitamin. Og vi ved, at de unaturlige vitaminer virker ikke nær så godt. Vitaminerne er jo også et område, hvor medicinalindustrien har scoret enormt mange penge i tidens løb. Jeg tror, det i den grad kan betale sig at købe naturligt fremstillede produkter. Altså, hvor vitaminerne stammer fra naturlige ting. Det andet, det er sådan noget, man fylder i hovedet på alle mennesker. Og lidt gavn kan det gøre, for noget af det kan de jo så ikke efterligne. Men det er bare at spilde pengene. Køb ordentlige ting. Gå i nogle forretninger, hvor de har forstand på det. For eksempel det grønne hjørne og alle helsekostforretningerne. Jamen, de har været i kursus. De har været på kursus og ved, hvordan tingene hænger sammen. For mange matersbutikker, der er nogle små piger, der lige er ansat, og de får ikke sige noget om noget som helst. Det siger Fødevareforstyrrelsen jo. Så det er med at have fat i nogle fagfolk, når man skal købe noget. Ja, jeg hedder Nanny. Jeg vil bare, du snakkede lidt om noget, der hed MSM, tror jeg det var. Ja. Du kaldte det, og jeg har læst lidt om det, og det virker jo som sådan et eller andet, alle bare burde tage. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at du lige fortalte lidt mere om det. Ja, det vil jeg meget gerne. MSM er et 100% sundt og naturligt produkt, der dannes, når plankton i havene rådner. Ja, når I er gået ved stranden, så har I kunne mærke den der svovlduft, der kommer.
det plankton ude i vandet, der rådner, så stiger svovlduften op i himlen og kommer ned igen med regnen i form af MSM og andre svovlholdige produkter. Og det bliver optaget af træer og planter, og det er det, man laver MSM af. Typisk meget af det, der bliver lavet, det bliver lavet i Finland, for det bliver lavet af birketræer og så videre. Men MSM er så ufarligt, at en voksen mand skal spise 2 kilo på en gang for at dø. Her er 50% risiko for at dø. 2 kilo på en gang. Det er ikke mere farligt end vand. Og så er det utrolig vigtigt for vores tarmes tæthed, for fordøjelsen, og det er meget vigtigt for, at leddene er i god stand. Og det bruger man det jo mest til i dag i kombination med glukosamin, er det super godt til, hvis man har slidgigt og den slags. Men hvis man har utæt tarm, så er det en rigtig god idé at tage et tilskud af MSM. Og det er 1 gram 2 gange om dagen, det er det, der skal til. Det tager vi sandelig også selv, min kone og jeg. Ja, det er 2. Nej, 2 gram. Der er 1 gram i hver kapsel. 2 gram 2 gange om dagen. Hej Carsten, jeg hedder Charlotte. Jeg er heroppe på balkongen. Den anden balkon. Jeg kan ikke se noget, jeg har lys i øjnene. Jeg har faktisk 2 spørgsmål i et. Ja. Min kæreste, han har fået konstateret en svær toksicitet i kroppen, og det er blandt andet, tror de, brug af koksovn i mange år, og så amalgamfyldninger. Ja. Og det ene spørgsmål, det går på, hvad vil du anbefale som den bedste måde at rense ud i kroppen, og efterfølgende så har hans mitokondrier taget skade. Hvordan genopbygger han dem bedst muligt efterfølgende? Ja, altså, det er jo et langt spørgsmål, det her. Det handler om kviksølvforgiftning. Og den vigtigste årsag til kviksølvforgiftning, det er de her sølvplumper i tænderne, amalgamen. Og der er forskellige metoder, man kan bruge til at afgifte folk med. Blandt andet masser af C-vitamin, og så er der altså nogle stoffer, som kan binde sig til amalgamen og fremskynde afgiftningen. Men da det er forbandet ved kviksølv, at det hober sig op i fedtvævet i kroppen, inde i hjernen og andre steder. Så det tager tid at afgifte. Men der findes forskellige stoffer, som man kan tage, som afgifter lige så stille og roligt. Så det synes jeg bestemt, at han skal gøre noget ved. Du kan læse om det på min hjemmeside under amalgam. Der er en lang artikel. Bruce Kyle, som er ortomolekylær læge, han har også skrevet en rigtig fremragende artikel om amalgamproblemer på internettet. Det er i hvert fald godt at kigge på. Og hvad var det nu det andet, hvad sagde du? Det var mitokondrierne. Mitokondrierne, det er jo altså der, hvor vores energi dannes. Så det er så vigtigt at sikre, at de får alt, hvad de har brug for. Og der er C-vitamin en af de vigtigste ting. Jeg fortalte jer jo om, hvordan ilten stjæler elektroner fra mitokondrierne, så de bliver flade. Det er en oxidation, der sker. Og det, man har brug for, det er antioxidanter for at bygge op derinde. Og det vigtigste antioxidant, det er vand. For vand, der ikke har været kogt, er forsynet med ekstra elektroner fra solen, når det kommer ned som regn. Og så ned op i grundvandet og op igen. Der sker ikke noget ved det, den tur. Hvis du koger det op over 40-50 grader, så er de væk, de ekstra elektroner. Men det er vigtigt med vand, altså de der i hvert fald 6 glas vand om dagen, for at give ekstra elektroner til mitokondrierne. Det næstvigtigste elektrondonor overhovedet, det er C-vitamin. Og i hans tilfælde, der vil jeg råde ham til at tage mindst 1 gram C-vitamin 3 gange om dagen. Og det er aldeles ufarligt. Der er mange, der tror også, at det er forfærdeligt. Og en gang imellem kommer medicinalindustrien med nogle meldinger om, at vitaminer er farlige. Det er fordi, de vil jo ikke have, at folk bruger den slags sunde ting. Jo. Men jeg kan fortælle, at for eksempel hvis man har en narkoman, så kan man hælde C-vitamin op til 250 gram C-vitamin i den dagligt. Så forsvinder trangen til stoffer totalt. Vi kan sagtens tåle C-vitamin, hvis vi langsomt går op i mængde. Hvis du normalt begynder at tage for meget C-vitamin, altså over en 7, 8, 9, 10 gram dagligt, så vil du få diarré.
Derfor er det et af de mest fremragende midler mod forstoppelse. Altså nok C-vitamin. Det er bare med at bruge det rigtigt. Men du kan ganske langsomt stige i mængden af C-vitamin, du tager hver dag. Ham, der fandt ud af det, han døde 94 år gammel. Han tog 30 gram C-vitamin i døgnet ind gennem munden. Men hvis du begynder med det, så får du diarré. Men du kan ganske langsomt gå derop. Og det er altså rigtig, rigtig godt også til udrensning. Og så findes der altså en række andre pulverformer. Zeolit blandt andet. Det kan bruges, hvis det er den rigtige art, så er det også rigtig godt til at udrense med. Men det står alt sammen på hjemmesiden. Hej, mit navn er Lykke. Min kæreste fik konstateret diabetes 1,5 for et år siden. Og, hvad for noget siger du? Diabetes 1,5. Diabetes 1,5, ja. Ja. Og han har så det problem nu, at han har enorm svedetur om natten. Og vi andre, vi kender det også, at diabetes bare 1, har også svedetur om natten. Og vi får samme melding fra sygehuset, at det har ikke noget med diabetesen at gøre. Men vi synes, det er lidt underligt, fordi han havde det ikke før. Jamen, det har det jo, så selvfølgelig har det noget med diabetes at gøre, at man sveder. Nogle mennesker sveder, når de får noget at spise. Det er det ubevidste nervesystem, der bliver aktiveret. Han har det om natten, der skal man også kigge efter andre ting. For eksempel, hvordan er det med hans stofskifte? Det bør også lige tjekkes efter. Ja, det har de tjekket. Det har han tjekket efter, det er godt. Men det vigtige ved type 1,5 og ved alt type diabetes, det er at få balance i blodsukkeret. Så derfor, hvis han overtræder de her grundlæggende regler, så vil det gå galt for ham. Så vil han have alle de her spektakler. Hvis han får den helt rigtige kost, så er jeg sikker på, at så vil han slippe af med de her ting. Ja, altså vi arbejder på det, og han er reguleret. Han er. Ja, men altså, det er det ved type 1,5, der er altså en mangel på insulin ved siden af. Der skal gives det insulin, der skal til, men ved siden af det, er det vigtigt, at han får en kost, der er delt i de dele, det skal være. I hvert fald 3 gange om dagen, ikke? Ja. Og han spiser det rigtigt. Og så skal han selvfølgelig også tænke på, at ved diabetes er det vigtigt med kosttilskud. Det har jeg også på min hjemmeside en lang række forklaringer om det. Og det er D3, og det er magnesium, og det er K2, og så videre. Det er godt nok en dyr fornøjelse, men det er en investering i ens sundhed, at få de ting, kroppen har brug for. Hej Carsten, jeg hedder Kirsten. Et lidt anderledes spørgsmål. Du kender lidt til alternative terapiformer. Kender du kinesiologitesten? Du snakkede om individuelt, var der behov for forskellige ting. Ja. Kender du testen? Jeg har stor respekt for kinesiologerne, fordi de kan nemlig ved hjælp af de her tests finde frem til, hvad man kan tåle og ikke tåle. Og det er langt hen ad vejen, tror jeg godt, man kan støtte sig til det. Men hvis man har direkte symptomer på for lavt et eller andet, så er det ikke altid nok. Men kinesiologien er rigtig god til at hjælpe en også til at finde ud af, hvad der er godt for en og hvad der ikke er godt for en. Altså det er et spørgsmål om at anbringe for eksempel noget i munden, samtidig så lave en muskeltest. Kan man holde imod, eller kan man ikke holde imod? Hej, jeg hedder Bolette. Det er mig, der har det godt, Jørgen, men det finder du ud af. Men jeg har et spørgsmål i forhold til de der smart meter, der er installeret rundt omkring i vores hjem efterhånden, alle steder, tror jeg. Hvad er det, der er problemet med dem? Ved du det? Og hvad kan man gøre ved det? Det er også et rigtig godt spørgsmål. Hvad gør alle de her elektriske vibrationer, som vi er udsat for? Mennesket er et elektrisk væsen. Og alt, hvad der foregår af de her forskellige elektriske påvirkninger, vibrationspåvirkninger, det gør også noget skidt. Der er slet ingen tvivl om det. Selv Verdenssundhedsorganisationen har jo udsendt nu advarsel imod, at man bliver udsat for alle de her forskellige påvirkninger. Det smartmeterne kan, det er at sende besked til dem, der skal have nogle penge af en for noget, man har købt af den, nemlig noget strøm. Men der er ingen, der har undersøgt, hvad smartmeterne gør ved de mennesker, de sidder hos.
I forhold til i gamle dage, hvor man havde ordentlige måleapparater, det var ikke noget, der påvirkede folk i husene. Men i dag er alle i et helt hus påvirket af smartmeterne. Så er der nogen, der er stærkere, og nogen, der er mindre stærke. Der er nogen, der bliver syge af det, og der er nogen, der ikke umiddelbart bliver syge af det, men det er ikke godt for dem. Vi har så stor betydning, at vi passer på med, hvad vi bliver udsat for af elektromagnetiske påvirkninger. Jeg var i Odense for nogle år tilbage. Der var der en gammel mand, som havde haft migræne i 15 år, havde været indlagt, havde fået alverdens medicin mod den migræne, intet havde hjulpet. Da han flyttede sin klokradio, eller slukkede den, så forsvandt migrænen på 14 dage. Så satte han tilbage igen, for han syntes, det kunne da ikke passe. Så kom han tilbage igen. Så derfor, det er små mængder af strøm, der påvirker os hele tiden. Og nogle er så mere farligt angrebet end andre af det. Der er nogen, der har det der el-overfølsomhed, som nærmest ikke kan leve i et normalt hus. De er nødt til at rive alle elektriske installationer ned og sætte tapet, der kunne blokke for de her påvirkninger op. Det er da heldigvis det færreste, at det går så galt. Men jeg er ikke begejstret for de her smartmeter, der er alle vejen. Hvis der er en strålehoben fra alt, og ikke mindst fra mobiltelefonmasterne, som er opsat alle vejene. Og der har svenskerne klart vist, at hvis man bruger mobiltelefon i mere end 10 år og har det ved øret, så er risikoen for at få svulster i hjernen 240% øget. Så det er altså virkelig noget, der vil noget. Men selvfølgelig kan vi ikke få de selskaber, der sælger de her mobiltelefoner, til at acceptere det. Fordi for dem er det jo livet om at gøre, det er penge. Ja, så er der to spørgsmål fra balkonen. Ja. Vi kan beskytte os blandt andet ved at bruge sådan en ting, som jeg har her. Det hedder Defender Scandinavian Apps. Det kan I også finde på nettet, der under elektromagnetiske påvirkninger. Ja, jeg hedder Birte, og jeg er herovre på den anden side. Hej. Ja. Jeg har en datter på 33, som hele sit liv har døjet meget med ørerne og være punkteret lige så mange gange, som vi overhovedet kunne klare det. For 2 år siden, der blev hun opereret for en svulst i øret og benæder. Ja. Det resulterede i, at hun fik meget tinnitus. For en uge siden, der var hun så på sygehus igen, og man fandt ud af, at tinnitusen var forårsaget af den kunstige stibøjle, eller det hedder det vel godt, ikke? Som ørelægen havde indopereret der for 2 år siden. At den sad ikke rigtigt, så den satte han på plads. Så havde hun et døgn, hvor hun havde det rigtig fint, hun havde ikke ondt, hun havde ikke tinnitus, men så gik det helt galt. Så fik hun vaskemaskine i øret, som man kalder det. Det lyder simpelthen som vaskemaskine. Og hun er ved at gå ud af sit gosegen. Hun mener selv, at det er væske, der forårsager den lyd inde i hendes ører. Men hun kan ikke få hjælp nogen steder fra. Og hun kan bare ikke holde ud at være til. Hvad kan hun gøre, og hvorfor får hun den væske? Det er jo udpræget en speciel opgave at få fundet ud af, hvad der er galt. Det er det, og det er mange forskellige ting, der skal til, for hun har spænder, så bliver det også værre. Samtidig kan en kiropraktor sætte tinnitus på plads ved at manipulere med nakken, så der ikke er spændinger i den. Det kan være, at hun skal bruge noget mere magnesium, netop ikke for at gå med spændinger deroppe. Der er en masse små muskler, der trækker i det og gør det hele værre. Der er magnesium en god ting. Der er en læge, som... Oppe i Vejen har han en konsultation som er privatlæge. Altså, han har været praktiserende læge, men så har han så ved siden af haft akupunktur. Og det har altså, han har også hjulpet en masse mennesker ved det. Det er vist det nærmeste, jeg sådan kan komme, fordi det er jo ikke noget, der er sådan lige er sat på plads. Men jeg ved, at tinnitus, det har jeg også en lang artikel om på min hjemmeside. Men tinnitus, det kan man også, hvis ikke man kan komme af med den, hvilket der er en del mennesker, der har,
så kan man lære at være ligeglad med af en psykolog. Simpelthen overse det. Men hvis der er en vaskemaskine i øret, så er det altså svært at overse. Det er rigtigt nok. Så der, det lyder som om, der skal gøres et eller andet først. Men der er altså muligheder. Var der et spørgsmål mere fra balkongen, eller har vi haft de to? Lige. Godt. Per fra så har jeg en her. Per fra Kolding. Først tak for dine hurtige svar på nettet. Det har hjulpet rigtig mange. Og så skulle jeg sige fra en anden ind fra balkongen, at den der person hedder Per Bennicke. Det er Per Bennicke, ja. Det var det, vi lige skulle korrekt hjælpe med, Vagn. Ham kan jeg bestemt anbefale. Han er sgu dygtig. Jeg kender ham ikke, men bare du anbefaler ham, så er det godt. Ja. To spørgsmål. Det ene, hvad er slidgigt? Og det andet, dit syn på det indiske medicin eller urtesystem, der hedder Ayurveda. Ayurveda, ja. Meget godt. Først slidgigten. Slidgigt er betændelsesagtige forandringer i ledene. Det er det, der går ondt. Og det er fordi, at selve brusken derinde er irriteret på en eller anden måde. Der er inflammation i brusken i ledene. Det er det, der går ondt ved slidgigt. Og det har altså noget at gøre selvfølgelig også med, hvor gammel man er, og hvor meget man har brugt sin led igennem livet. Og ofte er det mennesker, der har brugt deres led enten for lidt eller for meget, der har problemer med det. Men det nye ved slidgigt er, at man skal nærmest betragte det som ledegigt. Altså det er inflammationen, de betændelsesagtige forandringer, man skal have dæmpet for at komme af med smerterne, og for at give brusken mulighed for at udvikle sig igen. Så var det Ayurvedaen. Jeg er meget fan af ayurvedisk lægevidenskab. Det er, den er jo flere tusind år gammel, og de kan rigtig mange ting. Blandt andet anbefaler jeg meget, hvis folk har ondt, at bruge kurkumin, som er altså det, der er gule, der er i gurkemejerod, kaj og så videre. Og så Boswellia serrata, som er et indisk træ. Det har en vældig anti-inflammatorisk virkning. Men Ayurvedaen er jo meget mere end det. Hvis man virkelig vil gøre noget godt for sig selv, så er det faktisk ikke nogen dårlig idé at tage til Indien et ophold på et ayurvedisk hospital eller sted derovre, og så få hjælp gennem dem. Det kender jeg også af skellige, som har haft meget, meget stor gavn af. Og det er fordi ayurvedaen, ligesom de rigtig gode lægevidenskabelige ting eller læge måder at arbejde på, arbejder på at være årsagen til sygdommene, og ikke bare symptomerne. Og det er jo en plage for vores tids lægeverden, at de kigger kun på symptomerne, for der er ikke tid til andet. Ovenikøbet gider de ikke engang høre om dem. Hvis der er et eller andet i blodet, der passer, så gider de ikke høre om symptomerne. Det er forkert. Men Ayurvedaen, det er udmærket. Der er i København et sted, der hedder Human Balance. Ham, der er indehaver af det, han er meget god til det her med Ayurveda. Har du noget godt råd mod forkalkning i øjets nethinde? Det er nok en af de ting, jeg ikke har noget godt råd mod, fordi det er en aldersbetinget ting. Men der er altid noget, man kan gøre, og man kan modvirke forkalkningen, blandt andet ved at tage noget K2-vitamin. Og så er det sådan ved de her forkalkede øjne, hvad hedder det, altså dårlig syn med alderdomssyn, ikke? Der kan man jo give forskellige former for bær og så videre, lutein, fra nok af det. Det findes i mange forskellige ting. Blåbær er ganske udmærket. Så der er en række ting, man kan gøre, men det er altså en af de ting, som hænder til folk, der er sådan lidt på aftrædelsen, for eksempel i min alder, ikke? Så kan man bare være heldig, når det ikke er kommet. Jeg er tættere på, så kan du måske se mig. Ja, ja. Jeg kig til højre. Var det derovre? Ja. Ach, ja, det starter ikke til at se. Jeg hedder Maiken, og jeg har været igennem et helvedesforløb med det danske sundhedsvæsen. Kort fortalt, så vil jeg spørge om et andet middel, der kan være gavnligt for forskellige infektioner, stafylokok og clostridium.
har jeg fået på hospitalet. Clostridia. Ja, ja, rigtigt. Men især denne her stafylokok blodforgiftning, som jeg har haft. Hvad kan man stille op, når penicillin holder op med at virke? Hvad kan man gøre alternativt for altså, at bekæmpe den infektion? Det gælder først og fremmest om at styrke sit immunforsvar. Det vil sige, at immunsystemet er velfungerende. Og det kræver, at kroppen får alt det, den har brug for, forskellige vitaminer og mineraler og fedtsyre og det hele, og at man har en sund tarmbakterieflora, sammensætning af tarmbakterierne. Det er vigtigt. Og så er det sådan, at hvis man får en infektion, så kan man hitte ud af, hvad det er for en bakterie, der er galt med. For der er jo forskel på de her bakterier. Og så finde det antibiotikum, der direkte virker på det der. Der er ikke noget sådan umiddelbart, der kan klare de her skrappe stafylokokker af almindelige naturlige ting. Men der er mange ting, der kan hjælpe. Prøv at læse, hvad jeg har skrevet om stafylokokker på hjemmesiden. Der kan det kan hjælpe lidt på det. Mm. Dags, jeg hedder Fischer. Jeg har fået et råd omkring du snakker om syre-basebalancen. Ja. Så var der en, der fortalte mig, at jeg skulle tage en teske natron, ja, et glas vand hver dag. Hvad siger du til det? Det synes jeg er helt udmærket. Det er jo en let måde at gøre det på, hvor man ellers normalt på at spise nogle flere grøntsager osv. Men det er rigtigt. Til gengæld er det vigtigt, hvis man tager en teskefuld natron, at det er imellem måltiderne. For man må ikke dæmpe sin mavesyre. Mavesyren er super nødvendig, som jeg også har fortalt om. Der er intet i vejen for, at man kan hæve sit pH ved at tage en teskefuld natron op til 2-3 gange om dagen mellem måltiderne. Og det er til folk, der har kræft for eksempel, er det en fantastisk god ting. For der ved man, at det dæmper i den grad kræftvækst, at kroppen er basisk. Kræftvækst elsker en sur krop. Jeg fik for år tilbage en herlig stort brev fra en gammel dame, der 2 gange havde kureret sig selv fra kræft, der havde spredt sig. Og hun sagde, at hun ville ikke gå i graven, uden at have afleveret, hvad det var, hun gjorde. Så jeg fik det sendt, og der var en lang opskrift på, hvad der kunne gøre hende basisk. Hvad hun havde i sin have af urter og grøntsager og hvad ved jeg. Det har jeg liggende derhjemme endnu. Det sendte jeg også til tislerne, den der alternative kræftforening, som er dels udmærket. De har jo også snart jubilæum. Men det var en af de ting, som man kunne gøre af den naturlige vej. Men der er intet som helst ved at tage noget natron. Det samme gælder, hvis man har en eller anden super opstød eller den slags. En teskefuld natron i et glas, tager det simpelthen. Og der er intet som helst galt ved at gøre det. Man skal bare passe på, at det ikke er bagepulver, så det blæser det hele op. Og hvis jeg må, Carsten, så har jeg lige et lille bitte supplement til det med natron. Fordi det, der er meget vigtigt omkring natron, det er fuldstændig rigtigt, det der bliver sagt. Men vær opmærksom på, at det er natron uden aluminium. Også det. Og fordi det kan man nemlig også få. Ja, men det er, aluminium er brandskadeligt, og ved hvor I får det mest? Gennem at bruge almindelig salt. Grunden til, at det ikke klumper, når I drysser salt på maden, det er, at der er aluminiumspulver i. Lad være, brug havsalt. Meget vigtigt. Hvad kan man? For basisk. Man må hverken blive for sur eller for basisk, men det er svært at blive for basisk. Så skal du næsten tage afløbsrens. Så det kan du klare det. Og hvis jeg husker rigtigt, så har aluminium E173. Det kan jeg ikke huske, men jeg har en bog stående, ja, med de her numre på. Men man kan lynhurtigt se det på nettet. Vi har et spørgsmål på balkonen, og så finder vi lige ud af... Ja. Hvis det er i orden, jeg går, fordi der er mange, der sidder og brænder inde med noget. Så balkonen, værsgo. Ja, tak. Jeg hedder Ulla, og jeg vil høre din mening om centralisering af sygehusene. Ja, det er et stort spørgsmål. Jeg kan sige, at der er noget, der taler absolut imod det. Nemlig det, at sygehus bør være i nærheden af, hvor de pårørende kan komme og besøge. For det er meget, meget vigtigt for folk, der ligger på et sygehus. Der er nogen, der kommer og besøger dem og munter dem op hele tiden. Og hvis de ligger et sygehus 100 km væk, så er det altså svært. Det er ikke alle mennesker, der er kørende i bil osv. Fordelen ved at gøre det, det er, at der er flere speciallæger.
Men det har så gengæld den ulempe, at hvis man havner hos den forkerte speciallæge, så er man på spanden. Man kan dø af blindtarmsbetændelse på en medicinsk afdeling og hjertesygdom på den kirurgiske, fordi de ikke ved noget om det. De i dag er læger så super specialiserede, at det er svært at bjerge sig igennem det. Det er derfor, det er så super vigtigt at have en god praktiserende læge, som gider lytte til en og gider stå i en bi, hvis man skal ind i hele det der store system. Som er villig til at ringe til sygehusene, hvis man ringer til dem og siger, at der er noget splittergalt, jeg bliver dårligt behandlet her. Så skal ens læge, så skal man ringe hjem til lægen, og skal lægen tage dig op, eller ringe dig op og sige, hvad pokker gør I ved min patient? Da jeg var i Åbro, tog jeg op og besøgte mine patienter på sygehuset, når de ringede til mig. Og samtidig var det jo gevaldigt gavnligt, fordi de havde fundet en eller anden forkert diagnose, eller fuldstændig havde taget fejl af behandlingen. Så jeg er ikke meget for de her kæmpe sygehuse, fordi de er så underspecialiserede, at det er farligt at havne det forkerte sted. Men med lidt hjælp, tror jeg, det vil kunne hjælpe, det vil kunne gavne, hvis man har et sted på sygehusene, hvor der er nogle læger med bred erfaring, man kan snakke med. Og så kan specialisterne blive tilkaldt, når der er brug for dem. Det var det gamle engelske system. Før de også har kørt fuldstændig af sporet, der var der General Practitioner Hospitals, det vil sige hospitaler, som de praktiserende læger selv havde deres patienter liggende på. Og når de så havde brug for en speciallæge, så ringede den praktiserende læge til speciallægen, som så kom kørende ud til hospitalet og snakkede med patienten. Det synes jeg ville være en kanon god idé, hvis man havde sådan noget her i Danmark. Men det er svært at slås med de der systemer. Ja, hej Carsten, heroppe på balkonen. Tak for et rigtig godt foredrag. Jeg taler sådan lidt på vegne af de 300.000 danskere, der lider af Hashimoto, lavt stofskifte. Og vi lige nu i debatten i medierne, der er der meget op omkring, om man skal bruge eltroxin eller thyroid, altså naturlige stofskiftehormoner. Hvad er dit syn på det? Hvad vil du anbefale os? Altså, Hashimoto's sygdom er en autoimmun sygdom, hvor man har angrebet sin egen skjoldbruskkirtel, så der er betændelse i den. Ikke med bakterier, men altså inflammation i den. Og den kan give en meget svingende indhold af stofskiftehormon. Og til at begynde med, kan den da være højt, fordi betændelsen kan frigøre nogle flere hormoner. Jeg går absolut ind for naturlig stofskiftehormon, og jeg har sendt hundredvis af recepter til apoteket i Hamburg. Der er et internationalt apotek dernede, som jeg bruger. Der er bare én ting ved Hashimoto. Det er en autoimmun sygdom, hvor man kan reagere på ting, man ikke kan tåle. Så der er nogen med Hashimoto, som er nødt til at have de kunstige hormoner, fordi de ikke kan tåle grisehormonerne. For det er jo griseskjoldbruskkirtler, det naturlige stofskiftehormon er lavet af. Men det er meget sjældent. Jeg har mange med Hashimoto, som har det meget fint med naturlige stofskiftehormon. Og det går jeg selvfølgelig ind for. Jeg hedder Anja, og jeg vil høre, hvad du synes om vacciner. Vacciner af børn, vores vaccineringsprogram, vil du anbefale en ung familie at vaccinere deres barn? Det er også et godt spørgsmål. Hvad med vaccinerne? Jeg har holdt flere foredrag om vacciner, og det har jeg ved hjælp af gode tyske lærebøger kunne vise, at de ting, man vaccinerer imod, de var faktisk forsvundet allerede på det tidspunkt, man begyndte at vaccinere. Og det er den måde, at bevisbyrden er ført. Det er et kæmpemæssigt svindelnummer fra medicinalindustrien, vaccineindustrien. Vaccinerne er smæk fyldt med skadelige stoffer, aluminium og konserveringsmidler og hvad ved jeg. Så det er jeg meget imod. Jeg vil bare sige, at det er nødvendigt at blive vaccineret, hvis man forudser, at ens børn skal studere eller være au pair-piger i USA for eksempel. De forlanger vaccinationer, ellers bliver man tvangsvaccineret. Så det må man så frasige sig, hvis man siger, at mine børn skal ikke vaccineres. Okay, så skal de heller ikke ud og rejse de der lande bagefter. Sådan er det altså desværre. Men jeg mener, det er skadeligt med alle de vacciner. Og ikke mindst HPV-vaccinen, der er simpelthen en katastrofe at give børn, at piger børn, de her HPV-vaccine. HPV, det er kønsvorterne. De forsvinder af sig selv næsten alle sammen i løbet af nogle få måneder.
Og grunden til, at man er vaccineret, det er rent og skært pengemæssigt. Der er slet ingen tvivl om det. Og der kommer mere og mere frem om, hvor store svindelnummer, der er lavet ved fremstillingen og brugen af HPV-vaccine. Der er et antal, større antal piger i Danmark, som har det apomorative, fordi deres immunsystem er fuldstændig væltet af de vacciner. De kan ikke rejse sig uden at skørte om kul, og de er trætte. De kan ingenting overhovedet. Deres liv er ødelagt af de vacciner. Jeg vil meget fraråde at lade børn vaccinere mod alt det der skidt og møg. Men jeg er jo mod hele lægestanden der. Det må jeg jo så sige. Ikke? Og imod selvfølgelig Statens Serum Institut, men det er en kæmpe fabrik. De er økonomisk afhængige af det. Men man skal tænke sig grundigt om. Der er noget, der hedder Vaccinationsforum i København. Det kan man gå ind på nettet og så snakke med dem. Og de er rigtig gode at have som backup og kan fortælle en, hvor gode fordele er og hvor ulemper der er. Og de er nok lidt mere sådan dæmpet, end jeg er, men jeg kan ikke lide det. Sådan noget som koppevaccination, det mente man jo også, at det var jo utroligt. Kopperne forsvandt også dengang, man begyndte at vaccinere sig selv. Så det er altså et stort svindelnummer. Nu ved jeg godt, vi var cirka et kvarter forsinket, men klokken den er et godt stykke over 4:30. Så hvis jeg må foreslå et sidste spørgsmål, Carsten. Ja, men jeg bliver så længe, I giver. Okay. I ser lige, hvad der sker. Dag, Carsten. Jeg hedder Lisa, og jeg står lige til venstre for dig. Hallo. Hvor er du henne? Der. Godt. Jeg ved ikke, om jeg siger det rigtigt, men den nye folkesygdom siger, de hedder diverticulus. Og der er utrolig mange, det der med udpostninger. Ja, udpostninger på tyktarmen. Det skal være utrolig mange mennesker, der har det efterhånden. Det er nærmest en folkesygdom. Og jeg vil høre om din mening om det, og om probiotics, er det det hedder? Ja, sunde mælkesyrebakterier, ja, andre sambakterier. Som man kan få på den grønne hjørne. Ja. Hvad din mening er, fordi jeg har bare læst, at der er utrolig mange mennesker efterhånden, der lider af det. Ja, og årsagen til de her udpostninger på tyktarmen, det er, at der er for højt tryk inde i tyktarmen. Så enkelt er det. Tyktarmen er jo lavet af en samling muskelbånd, som sidder hen langs med. Og når der er for højt tryk, så kan der komme små poser ind imellem de her bånd. Små poser, der kan fungere som en blindtarm, og som der kan gå betændelse i, hvis ikke det kan komme ud igen, det der er inde i. Ikke? Og det, man skal, det er at holde trykket i sin tarm nede på det normale. Og det gælder først og fremmest om at spise sundt og have afføring mindst en gang om dagen. Gerne lidt flere gange om dagen. På den måde så bygger det sig ikke op den der kæmpe tryk, der er inde i. Hvis man får betændelse i sådan en udpostning og får feber af det, så er der i det store hele ikke andet at gøre, end at give antibiotika. Eventuelt, hvis det er rigtig slemt, og der er mange, så må man gå ind og fjerne den del af tarmen, det er i. Det kan man også godt gøre. Men det er jo en temmelig voldsom behandling af noget, som skyldes, at man spiser forkert. Ikke? Og har forkerte vaner, når det drejer sig om afføring. I gamle dage, der måtte man jo nærmest ikke gå på toilettet, hvis man havde arbejdet og så videre. Der sad de jo... bulede ud det hele. I dag, der må man sige, at det er en menneskeret. Og man simpelthen benytter sig af det, når det er der. Og det er en god idé at have nogle regelmæssige vaner der. Ja, altså probiotika, der er mange forskellige slags. Og der er en god idé at snakke med dem, når du køber det. Og det generelle råd om probiotika, altså sunde bakterier, det er for noget, hvor der er mange bakterier i. Altså gerne i milliarder. Så, og det er en god idé. Det er ikke nødvendigt at tage hele tiden. Det er jo også dyrt. Men det er nødvendigt en gang imellem at fylde op. Sikre sig, at man har en god sammensætning af det. Men der er det jo så også vigtigt, at man spiser sådan noget som sauerkraut, for eksempel. Det er altså godt. Det smager også godt. Jeg hedder Rie. Ja. Jeg vil høre, om du vil udbrede dig lidt om energimedicin. Det har du talt en del om gennem årene, og jeg husker for 15 år siden, der sagde du om 10 år, så er det det, vi bruger.
Det gør vi jo ikke lige endnu. Og så vil jeg høre, hvad gør vi ved mændene? Der har været to mænd her, der har spurgt om noget. Når man ser serien Rigtige Mænd, så fortvivler man jo over alle dem, der ikke kom med og fik det bedre. Men mænd er jo umulige at slæbe til lægen og få til at gøre noget selv. Hvad vil du gøre ved dem? Der er altså, noget, der er håbløst her i livet. Der var en, der havde en vaskemaskine i ørerne. Der findes altså ud over Per Bennicke en fantastisk klinik i Holstebro. En akupunktør, der hedder en Ny Energi. Jamen, der er jeg ved at opholde foredragen. Ja. De kan alt. Men mænd og energimedicin. Ja, det er meget svært. Mænd, de er meget nede på jorden. De vil gerne have noget i hånden. Ikke? Og nogle beviser og videnskab og hvad ved jeg. Og det er lidt svært, når det drejer sig om energimedicin. Men der findes solid, god videnskab og bøger, og jeg har tykke bøger om det derhjemme. Og jeg er ikke i tvivl om, at fremtidens medicin er energimedicin. Jeg har jo set folk, der kommer og har ondt et eller andet sted, hvis de sætter en magnet på, så forsvinder smerterne. Ganske enkelt. På grund af den elektromagnetiske energi, der danser, det bedre kredsløb, der er under magneten. Og jeg har jo set folk, når de beskytter sig mod elektromagnetisk stråling, ved at sørge for at have de rigtige ting i huset. For eksempel have sådan en DICT-telefon, som man sætter i en vugge og tager med sig, når man går rundt i haven. Der er jo en enorm stråling fra den hele døgnet igennem. Det skal man ikke have. Man skal have en fastnet-telefon og bruge den. Der er næsten ingen stråling på, men det er svært at få folk til det. Så har I hørt om jording nogensinde? Earthing. Jordforbindelse. Det er en amerikansk bog, som er oversat til dansk og svensk og alle mulige sprog. Fantastisk god. Da jeg havde læst den bog, så tog jeg min sko og sokker af og gik en tur i min nattøj ude på græsplænen. Der troede min datter, jeg var blevet sindssyg. Det betyder, at vi bliver opladet hele tiden med elektrisk strøm i kroppen. Og det gør vi, fordi vi går med sko, som slæver afsted, og gummi og alle mulige andre ting. Så vi går hele tiden med en masse strøm, den fejlstrøm i os, som jeg så må sige. Og tager I sokker og sko af og går ud på en græsplæne, så er I jordforbindelse. Så ryger alt den der ekstra væk. Energi. Ja, energi er det jo sådan set, men det er ikke det ordentlige energi. Prøv en gang, også hvis I ikke vil tage sko og sokker af. Det er meget svært at få folk til at tage det af. Jeg kan hellere få folk til at smide bukserne end skoene. Det skal du næsten ikke se. Men find et træ, og så gå hen og omfavn træet. Læg jeres varme hænder, nøgne hænder, ind på træens bark. Og så stå der lidt. I vil med garanti opleve, at der falder en fantastisk ro over jer. At det er gavnligt for jer at omfavne sådan et træ. Men det kan I også gøre, hvis I tager sko og sokker af og går en tur på græsset. Sværere er det altså ikke. Det har en meget antiinflammatorisk virkning på kroppen. For inflammation og ophobning af elektrisk energi, det er også to ting, der passer meget godt sammen. Så jording er en rigtig god måde at sikre sig, at der er noget ro i skroget elektromagnetisk. Men der er mange andre ting, man kan gøre. Jeg har normalt altid en magnetkæde om halsen, som jeg har fået hos Billy Huang, ham der kineseren i Kolding. Og det kan jeg sammen godt mærke, hvis ikke jeg har. Når jeg sidder foran computeren, så hvis jeg ikke har det på, så bliver jeg træt og gider ikke rigtig gøre noget ved det og så videre. Og så pludselig går det op for mig, hov, du har glemt at få det på til morgen. Ikke? En anden ting, det er den, jeg har i lommen her. Den kan også det samme. Når vi bliver ramt af de her elektromagnetiske bølger, så vil den her sørge for, at det bliver ligesom banket på plads, så det ikke påvirker kroppen. Det er mærkeligt. Den hedder, skal jeg se her. Ja, det er ikke et dankort. Den hedder American Airs Incorporated Defender. Det står i min artikel om elektromagnetisk behandling på net. Den har jeg haft stor glæde af. Den kostede 1.000 kroner, det har været en god investering.
Men vi skal altså passe på med det der. Jeg tror på, at der går nogle år, det tingene går langsomt. Jeg tror på, at vi ender med at kunne gøre det samme som i det der Star Wars-film. Og hvis folk bliver syge, bliver de lagt ind i en kasse, og alle deres energier bliver sat på plads igen. Og så kommer de raske ud. Jamen det er vi ikke så langt. Det er et spørgsmål om at få balanceret energierne på plads inde i kroppen. Og det vi kan nu, det er, at vi kan gøre det ved hjælp af noget ordentligt mad, for eksempel. Der har vi nået et meget, meget langt stykke af vejen, for vi får energi med den mad, vi får. Hvis ikke det er ødelagt undervejs. Tænk på alt det mad, der bliver fløjet op til Danmark, eller kørt i gamle lastvogne. Der sker altså ting og sager med det, og så er det sprøjtefyldt med sprøjtegifter og alt muligt undervejs. Det er også noget med energien at gøre. Og det er jo også en af de fejl, som folk gør i dag. De tror, at energi, det er noget igennem luften, ikke? Men det er også, hvad vi spiser. Det er også, hvad vi foretager os i dagens løb. Får vi noget bevægelse, og er det i orden, giver os også energi. Så vi skal lære at bruge vores indre energier på den rigtige måde. Og så erstatte det, når vi ikke selv kan gøre det nok. Ja, alt er jo faktisk energi. Og ja. Så vil jeg slutte med at gå ud og kramme et træ. Det er ja. Altså en pragtfuld opfordring. Jeg har selv prøvet det. Og man kan simpelthen mærke, hvordan de der smukke energier, de kommer ind gennem hænderne. Jeg har tænkt på, at der er en strøm af saft op igennem sådan et træ også. Det hjælper en med at blive jordforbundet. Præcis. Så med de ord, der vil jeg gerne have lov til at sige tusind, tusind tak, Carsten, for dit skønne foredrag. Tak. Skønne timer. Du har beriget os alle sammen. Tak. Tak skal jeg. Tak, tak. Mange tak.